Er du en dårlig taber? Det vil jeg ikke sige, at jeg er. Nej, det synes jeg ikke, jeg er. Og det mener du? Altså, du er typen, der kan rigtig mange ting? Jeg kan og du meget. Jeg har lavet konkurrence hele mit liv, så jeg har lært at tabe. Okay. Jeg vil sige, i starten af mit liv, da jeg tabte første gang, der var jeg ikke en god taber. Var der i hvilken henseende var det? Eller var det? Jamen, altså, jeg kan huske, at jeg spillede romme med min mor, og så vandt hun. Og så tog jeg bare sådan helt, altså et kop med mælk og tyrede lige ægget på hende. Så kunne hun lære det? 8 år gammel, og hun blev selvfølgelig enormt ked af det og chokeret. Og der var ligesom om, der var et eller andet, der gik op for mig og tænkte, okay, det går ikke. Det bliver nødt til at gøre bedre. Altså, så jeg har tabt lige siden. Eller vundet lige siden. Ja. Nu skal du møde en, som muligvis godt kunne være Danmarks dårligste taber. Jeg ved det ikke. Han var med i programmet, der hedder Danmarks Klogeste, som blev sendt, Kongerigets Klogeste, som blev sendt på DR1 før jul. Vi kigger nærmere på finaledeltageren Mathias. Mathias, du snakkede ikke med din kæreste i 2 uger, efter hun havde slået dig i trivia. Nej. Jamen, jeg er en dårlig taber. Den er jeg ikke længere. Er der noget, der hedder, at man kan være for dårlig en taber? Jeg grænser til det i hvert fald. Ja, der er Mathias. I 2 uger taler han ikke med sin dame, efter at hun har taget ham i trivial, ikke? Men spørgsmålet er så, nu skal vi se at vurdere, om han har grænser til at være en dårlig taber, eller om han decideret er en dårlig taber. Nu skal du se resten af udsendelsen med Mathias i et lille potpourri. Sys! Det var en fjat. Det var nemlig en fjat. Hvad? Mathias? Torsdag. Nej, for helvede, mand. Hvilken farve er det? Satans. Mathias. Hvilken tegneserie? Lisa. Spider-Man. Satans. 4. Ej. Nej, hvad er det? Det er forkert. Fuck os, satan, mand. Ej. 5. Nej, hvad fanden sker der, mand? Det er forkert. 9. Det er forkert, Mathias. Det rigtige svar, det var 6. Ja, selvfølgelig. Indsæt de manglende ord og fuldend. Sys. 7 tror, hver mand stiller. Det er nemlig rigtigt, Sys. Det er nemlig rigtigt, Sys. For nogensinde ved for hisse. Lars Rante, så når du tøger det, så siger du, fuck, pis, med fuldstændig samme bitte tænder. Hvor er det ærgerligt, det der. Ej, det er så surt. Ja. Også fordi Sys, hun lyder lidt momentet. Vi kan lige se hende igen, da hun så er Kongerigets Klogeste, ifølge. Han kaster håndtaget væk. Ej, der er, fuck, det er ikke godt, det der. Ham skulle man simpelthen ikke spille romme med. Ej.